Hey, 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 velkommen til en ny video på min kanal. I dag så laver jeg en nyhedsprojekt, der er kommet ud for jeg ikke særlig lang tid siden. Jeg ved faktisk ikke lige, hvornår. Den udkom her i dag, fredag. Hvor jeg har lavet den. I ved nok selv, hvem det er. Det er... Hvis man, ja, hvis man gider, jeg har sådan en rimelig dårlig internet. Sådan der. Finde den. Der. Jamie Vardy. Og måske han har faktisk ikke, han kostede mig 7.000 at lave, fordi jeg havde en del spillere i klubben. Af spiller jeg har købt faktisk til at lave en anden SBC og sådan noget der, men det gjorde så ikke, så jeg havde dem bare i klubben, så teknisk set kostede den mig 5.000 at lave, og nu har jeg, man kan se, ingen penge tilbage, fordi jeg har købt en... Jeg har brugt rimelig mange penge på at købe et hold. Og det er ikke fordi, hvor var det, han går ind på det på nogen måde. Det var mere bare fordi, han var billig, han var nem at lave. Kravene var ikke særlig høje. Og så, ja, så er det også et fint kort lige at indskifte. Her er det. Du kan se, man skulle bare have én Premier League-spiller. Jeg har faktisk puttet flere end, mere end én Premier League-spiller end her. Og så 83 rated og 75 i holderen, og det har jeg gjort, og det er kun ham her, De Vrijt, jeg købte, nej, så for 6.100 kroner, ja. Ellers resten, det er Otamendi, første ejer, Trippier, har haft ham tidligere, eller brugt ham tidligere, og skal vi se, stoppen på 22 kampe for mig, et mål og tre assist. Prøver ham så ikke mere. Det samme med Koke har også haft 20 kampe, 5 mål og 9 assist. Jeg så er der bare også spiller som forbi. Faktisk ham her, Buffon, ham købte jeg for 1.400, men bare ikke til den her SBC til en anden SBC, så ja. Men altså, meget, meget billig SBC at lave, så hvis I har coins nok, og I gerne vil have ham, så bare bruge ham, fordi ja, jeg kunne bruge ham med alle de spillere, jeg havde i klubben, så kunne jeg lave ham, og så bare købe én spiller. Så jeg vil sige, det er worth nok at lave det. Så jeg vil sige, indsend nu, og så få Jamie Vardy. Bare hvad er det? Nå, okay, ja, det er fedt. Nå, det er fordi, jeg har dem i min trup. Okay. Okay. Vi kan godt lige se, om vi kan gøre det. Jeg ved ikke om... Kan vi, hvis vi... Kan vi sætte dem ud? Nej, så går den ned igen. Okay. Nej, så går den stadigvæk ned. Okay, jo. Nu sletter ham der, og... Har vi en 83 meter spiller? Ellers er det lige meget. Og vi har Pedro, vi har en Iniesta. Så jeg er måske ikke så meget for at bruge ham. Ej, så godt ned. Så godt den ene ned. Til nederen. Skal vi så gøre. Okay, det havde jeg ikke gennemtænkt. Jeg kan prøve. Har du det der kort? På koke, på sjov. Nej, det er ikke det kort, jeg leder efter. Ja, ellers, ja, det, så kan det være lige meget, men det kunne være fedt nok. Ellers så må jeg bare bruge Otamendi. Det tænker jeg bare, jeg gør. Så er der ikke mere brok på det. Ja. Ja, det er fint nok. Og så
skal vi se om kommer ud. Jeg har faktisk nogle ekstra pakker. Det er ikke nogen af de, nogle gode pakker, men dem har jeg bare lige til over, så den kan jeg også lige åbne i den her video. Player of the Month var det, som blandt andet lavede hat-trick mod min klub i weekenden. Eller ja, jo, weekenden 9-0, ja. Men det behøver vi ikke, tale for meget om. Jeg har faktisk ikke brugt det, men jeg har ikke en lille savtænkningsbøj. Han lavede ja. Men hurtigt. Fint. Ej, ikke med fysikalt problemer. Godt skud. Dårlig aflevering. Brug for fysik. Ja, og forsvaret bliver det er kort. Okay, fint. Okay. Der var også noget her. En del tifoer her. Det er fordi jeg tror det er fordi jeg ser den der livestream. EA livestream af World Cup. Og så kan man vælge. Så kan man vælge nogle forskellige tifoer. Yes. Jeg tænker bare at vælge den her tifo. Okay, jeg bruger ikke. Okay. Men så har vi Jamie Vardy i klubben. Og så kan vi gå videre. Her, tre pakker, vi lige skal åbne. Ja, en premium jumbo guldpakke. Jeg forventer slet ikke at få noget i det her, men altså også ved, ja, okay, der fik også lige, jeg tror jeg fik også en park for EA custom EA er ikke andet. Jeg snakker det bare over. Prøv at komme videre. Jeg er igen fast. Nogle spiller med, jeg kan bruge til andre spc'er. Okay, vi fortsætter til FCK-spiller. De stod 1-1 mod det der hold i Europa League. Så det var. Noget var deroppe. Ja, hvad det? Okay, nu, man får 21 spillertragter. Okay. Ja, det er faktisk lidt ligesom sidste år. Så der er måske ikke så meget der. Men om der kunne være en fed en, jeg kunne bruge. Jeg tænker, jeg vil bruge den af North. Og så har jeg den der, min udbanetrøje, North. Så bare sender resten til klubben. Og så den her, hvor jeg heller ikke vinder noget i, fordi man får også, hvad er det, sølv og bronze spiller i. Ja, kun til at være fedt at få noget. En spiller, der spiller i den græske liga. Okay, fint nok. Vi får faktisk også et Champions League kort, så kan det faktisk godt være, den her SBC er gået hjem. Hvad går den for? 5? Nej, 2. 2,5. Nederen. 2,2. Ja. Okay, jeg tænker bare, jeg beholder ham. Der er jo de der, hvad hedder det, 20 player Champions League pakker. Men det kan lave til en anden pack åbningsvideo. Men hvis I nåede den her SBC video, hvor jeg lavede Jamie Vardy, så smid et kæmpe stort like på den her video. Det vil jeg sætte virkelig, virkelig stor pris på. Og subscribe meget gerne til min kanal, hvis du ikke har gjort det endnu. Så overtryk på den lille klokke ved siden af, så du går glip af fremtidige videoer her på min kanal. Så håber du nyder det fantastiske vejr udenfor. Og vi ses i min næste video. Hej.